God aften Danmark, og velkommen til Aftenshowet, som i dag skal handle om 11. september. Den 11. september er den dag, som mange mennesker husker som den dag, verden stod stille. USA blev ramt af et terrorangreb med 4 kaprede fly, og det førte til masse ødelæggelser, og mange flere tusinde mennesker døde. Rundt omkring i verden kunne man følge med på fjernsynet, og jeg kan selv huske, hvordan jeg selv var limet til fjernsynet. Vi vil i dag se nærmere på, hvad det har ændret ved verden, og hvad der lige var, der skete den dag. Og løbende vil vi få besøg af nogle gæster, som kommer og fortæller. Nu skal vi se nærmere på, hvem der stod bag terrorangrebet den 11. september. Terrorhandlingerne blev udført af 19 mænd i alderen 20-33 år. Lederne af de enkelte flykapringer havde gode uddannelser. De var alle medlem af terrornetværket Al-Qaida. Lederen af aktionen var den egyptiske mand Mohammed Atta. Udover ham var der 3 andre piloter, som også havde ledende roller i angrebet. De resterende medvirkende var muskelkraft, som skulle holde passagererne tilbage. Kendetegnet er, at de kom fra fattige miljøer og var uden meget uddannelse. Det var Khalid Mohammed, som fik udtænkt planen om at bruge passagerfly. Planen blev udtænkt lige efter terrorangrebet af World Trade Center i 1993, hvor der var placeret en lastbil med en tidsindstillet bombe i en parkeringskælder under bygningerne. 6 personer blev dræbt og tusinde blev såret. Khalid Mohammeds oprindelige plan var, at 10 fly skulle kapres. Osama bin Laden blev præsenteret for ideen, og i 1999 accepterede han grundtanken. Han skar dog planerne ned til at omfatte 4 fly. Og her på billederne kan I se flyruten over 11. september. Ja, og nu har vi så fået besøg af Leila Stokmar her i studiet, og hun har lige udgivet den her 10 år efter 11. september her i fredags. Hej Leila Stokmar. Hej. Hjertelig tillykke med din nye udkommende bog, som udkom her i fredags. Kan du fortælle lidt om, hvad den her bog handler om? Det er en bog, jeg har skrevet sammen med 6 andre personer. Og jeg har så skrevet om, hvordan det simpelthen har påvirket Danmark og resten af verden. Det handler om, altså sikkerheden, der er jo kommet meget mere sikkerhed, når man for eksempel skal ud og flyve. Og så har der også været nogle krige efterfølgende mod terror. Så ja, det er egentlig det, den handler om. Det kapitel, jeg har skrevet. Ja. Hvorfor har du egentlig valgt at skrive den her bog, Leila? Jeg synes, det er et rigtig, rigtig interessant emne. Det er noget, jeg interesserer mig for. Jeg er jo forsker inden for terrorisme. Jeg har også skrevet et par andre bøger her om politik og sådan noget, og i Mellemøsten, og hvordan det lige så til. Ja. Det lyder i hvert fald rigtig spændende. Ja. Men tak fordi du kom her i studiet, Ja, det var... Tak for at have besøg af dig. Hyggeligt. Ja. Og nu skal vi så videre til en nyhedsudsendelse fra dagen derpå, da 11. september skete. USA er blevet ramt af terrorangreb, men foreløbig ved man ikke, hvem de skyldige er. Det værste terrorangreb i verdenshistorien ramte USA i dag kl. 3 dansk tid og kl. 9 lokal tid. 4 fly blev kapret, 2 fløj ind i World Trade Centers 500 meter høje bygninger, og det førte til, at de styrtede sammen. Det 3. fly fløj ind i Pentagon, og det 4. fly havde kurs mod Det Hvide Hus, men det styrtede ned på en mark i Pennsylvania lidt uden for Washington. Det er nu 9 timer siden det største terrorangreb ramte USA. Man ved endnu ikke, hvor mange der døde, eller hvem der står bag det. Nu skal vi se det voldsomme forløb time for time. Manhattan klokken lidt i 9 lokaltid. Et fly er netop styrtet lige ind i World Trade Centers nordlige tårn mellem etage 96 og 103 med en hastighed på 500 til 600 km i timen. Og se nu her, 18 minutter senere flyver endnu et fly ind i det andet tårn. Flyene var begge kapret til det formål. ...50.000 mennesker arbejdede i de 2 tårne, men da det stadig var forholdsvis tidligt om morgenen, var der ikke mange, der var mødt på arbejde. De fleste, der opholdt sig i tårnene, reddede sig ud ved at løbe ned ad trapperne i tårnene. En stor del af dem, der opholdt sig på de ramte etager og derover, døde enten af røgforgiftning eller blev opslugt af ilden i løbet af meget kort tid. Andre valgte at springe ud fra vinduerne for at slippe væk fra ilden, som I kan se på billederne.
Samtidig rammer terroristgruppen hovedstaden. Det amerikanske forsvarsministerie Pentagon blev ramt af et tredje fly og bryder i brand. 20 minutter senere bliver Det Hvide Hus og andre vigtige bygninger i Washington evakueret. Det fjerde fly blev overmandet af passagererne, som havde fået opkald af deres ægtefæller og havde igennem dem fået at vide om flykapring. Flyet styrtede ned på en mark i Pennsylvania, og alle passagererne omkom. Man mener, at det havde kurs mod Det Hvide Hus. Den amerikanske præsident George W. Bush befandt sig på en skole i Florida, da han fik at vide, hvad der var sket. Han holdt en tale, hvor han forklarede Amerika, hvad der var sket, og han prøvede at formindske frygten i USA. Freedom itself was attacked this morning by a faceless coward, and freedom will be defended. I want to reassure the American people that the full resources of the federal government are working to assist local authorities to save lives and to help the victims of these attacks. Make no mistake, the United States will hunt down and punish those responsible for these cowardly acts. I've been in regular contact with the Vice President, Secretary of Defense, the National Security Team, and my cabinet. We have taken all appropriate security precautions to protect the American people. Our military at home and around the world is on high alert status, and we have taken the necessary security precautions to continue the functions of your government. We have been in touch with the leaders of Congress and with world leaders to assure them that we will do whatever is necessary to protect America and Americans. I ask the American people to join me in saying a thanks for all the folks who have been fighting hard to rescue our fellow citizens, and to join me in saying a prayer for the victims and their families. The resolve of our great nation is being tested, but make no mistake, we will show the world that we will pass this test. God bless. Ja, nu har vi så fået besøg af John Jensen, som gerne vil sige noget om, hvordan han oplevede 11. september. Jeg var på vej på arbejde. Jeg arbejder tæt på tvillingetårnene. Men jeg var i hvert fald med toget. Og så mødte de pludselig, at de er nødt til at stoppe på grund af uheld. Så vi stopper på Chambers undergrundsstation. Og jeg kan stå op ad trapperne, og så kan jeg komme op, så ja, det hele det er som en gyserfilm. Det er helt forfærdeligt. Jeg ser de to tvillingetårne, de står højt for mig, men der er store brændende huller i dem, og røgen den vælter ud. Mennesker de går rundt på vejen, og de ved slet ikke, hvad de skal gøre, og alle er helt lamslåede, så det var helt forfærdeligt. Ja. Så altså, jeg var bare vågnet op og troede, det var en helt normal dag. Ja. Men det var det så ikke helt. Ja. Så kom du overhovedet på arbejde den dag? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej. De havde simpelthen sagt, I holder fri alle sammen. Ja, det havde vi. Det var helt forfærdeligt. Altså, vi var jo alle sammen under chok. Det var ikke lige det, vi havde troet. Vi troede bare, det var en helt normal dag jo. Ja. Solen den skinnede, og den dejlige septemberdag. Så siger vi tak til dig, John Jensen, og tak fordi du kom her i aften. Nu skal vi have hurtig viden om, hvor mange der døde og hvor mange sårede der var. I World Trade Center var der 2.792, der døde, og 2.261, der blev såret. I Pentagon døde 124 mennesker, og 76 kom til skade. Ved flystyrten omkom 261 mennesker. Der døde 343 brandfolk. 75 politifolk døde. Ja,
Nu har vi fået besøg af Karen Hastrup, som er forsker inden for terror. Velkommen til dig, Karen Hastrup, her i studiet. Tak. Ja, Karen Hastrup. Hvad mener du, at 9/11 har ændret på verden? Ja, for det første har det jo selvfølgelig ændret sikkerheden rigtig, rigtig meget. Man skal komme mindst 2 timer før, når man skal ud og flyve, og man skal igennem en hel masse tjek for at se, at man ikke har noget med, man ikke har med, må have med. Og så ens bagage bliver også tjekket, og ja, der er rigtig, rigtig meget styr på sådan noget nu om dagen. 9/11, de startede jo også krigen mod terror. Okay, hvordan var det egentlig så, det hele det startede? Osama bin Laden, som var en meget, meget stærkt troende muslim, han har siden 1980'erne, der har han kæmpet på muslims side sammen med Taliban i Afghanistan. Og Afghanistan, det blev i 1979, der blev det invaderet af Sovjetunionen. I 1989, der trak Sovjetunionen sig ud af Afghanistan, og så oprettede Osama bin Laden Al-Qaida. Og så i 1991, der befriede amerikanerne Kuwait fra Iraks besættelse. Derfor så blev amerikanerne Osama bin Ladens største fjende. Så efter 9/11, der erklærede præsidenten George W. Bush krig mod terrorisme. Og sammen med de andre NATO-lande, der angreb de forskellige terrorister. Og det var simpelthen sådan, at krigen i Afghanistan, den begyndte i 2001. Ja. Karen Hastrup, hvad var målet sådan, med det hele? Målet var at fange Osama bin Laden og udslette Al-Qaida og Taliban, fordi dem mente man, at de havde hjulpet. Men USA og Storbritannien, de startede med at smide bomber i lufthavnene. Og senere i 2002, der kom der også landtropper i kampene. Og der kom også NATO-tropper med i kampene senere. Der var blandt andet nogle danskere med, som blev kaldt den nordlige alliance. Men Karen, har der så været flere terrorangreb siden? Ja, der har været nogle terrorangreb siden. Det har været mest i muslimske lande. Men også den 11. marts i 2004, der var der dræbt 191 mennesker i over 10 bomber i undergrundsbanen i Madrid i Spanien. Den 7. juli 2005, der var der dræbt 56 mennesker med 4 bomber i London. Ja. Så der har været lidt siden også. Ja, det må man nok sige. Bombningen i London, den blev udført af terrorister, som var født og opvokset i London. De fleste af dem var i hvert fald. Og det kunne man ikke rigtig forstå, hvorfor ville man ligesom gøre noget, sådan noget færdigt noget mod sit eget land. Ja, hvad gjorde folk så for at hjælpe efter 11. september? Amerikanerne, de var rigtig, rigtig gode til at hjælpe hinanden efter ulykken. Der er rigtig mange donationer, og især til folk, der havde mistet familien med dem, fik rigtig, rigtig meget støtte. Der blev også lavet et vandfald, der hvor tvillingetårnene de havde stået jo, hvor man kunne komme og minde de døde. Den var døde på dagen. Ja. Der var også rigtig, rigtig mange, der donerede blod til. Der er mange, der er kommet, der har mistet meget blod og sådan noget. Ja. Så alt i alt var de rigtig, rigtig gode til at hjælpe hinanden. Ja. Jo, og der var også rigtig mange sådan langt væk fra, der kom til New York for at hjælpe så meget de kunne. Mm-hmm. Ja. Men hvordan kan det så være, at det lige var de her bygninger, altså tvillingetårnene og Pentagon, det skulle gå ud over? Tvillingetårnene, de symboliserede jo Amerikas økonomiske magt, og Pentagon var centrum for deres militære system. Jamen, Karen, mange tak fordi du kom her i dag. Det var rigtig hyggeligt. Ja. Det var så aftenshow for aften, hvor vi blandt andet har fået besøg af Leila Stokmar, John Jensen og Karen Hastrup. Tak for i aften og på gensyn.